God aften og velkommen til ugens udgave af 21 søndag. I dag skal det handle om arbejdsmiljø, for mange frisørelever må leve med rød, sprækket og kløende hud. Frisørmestrene sparer nemlig på handskerne, og det giver håndeksem. Hver anden frisør lider af håndeksem, og det kan handsker forhindre. Men de koster penge, og det er ikke altid frisørmestrene vil ofre dem. Det vil Marna Jonssons mester ikke. Hvis jeg bare vaskede hår normalt, så må jeg ikke bruge handsker, fordi det er dyrt. Og så sagde hun, det er dårligt for miljøet, fordi vi bruger så mange handsker. Så det var kun, hvis det var farve, og jeg fik virkelig slemme hænder. De blev mega tørre, og de kløede, og jeg fik udslæt på dem. Og Marna Jonsson er ikke et enestående tilfælde. Ekspert i arbejdsrelaterede allergi og eksem, Heidi Søsted, fortæller. Det er over halvdelen af de frisører, der er i salonerne, som enten ikke har nogen handsker stillet til rådighed, eller som bliver bedt om at vinde dem, eller som har nogle dårlige handsker. Men ifølge arbejdsmiljøloven skal frisørmesteren sørge for, at der er handsker til rådighed. Det er mesteren, der har ansvaret. Det er mesteren, der kan gøre forskellen. Det er mesteren, der bestemmer i salonen. Men det er ikke kun chefens skyld, når handskerne forsømmes. Det mener Danmarks Organisation for Selvstændige Frisører og Kosmetikere, DOFK. Det er så sandelig også den ansattes egen ansvar over for sig selv. Altså, vi er voksne mennesker, og vi må også tage ansvar for os selv. Marna Jonsson ville gerne beskytte sine hænder, men hun følte ikke, at hun kunne. På mit gamle arbejde kunne jeg ikke sige særlig meget til min chef, for hun var sådan vildst lidt truende med, at hvis du laver for mange problemer for hende, altså hvis du klager for meget eller siger hende imod, så vil din kontrakt ikke blive forlænget. Så på min gamle arbejdsplads, der turde jeg ikke sige så meget til hende, andet end at prøve at sige til hende, at jeg kan sagtens selv løbe over i Matas og købe nogle handsker, hvis det skal være. Man kan bare sidde inde i sig selv og tænke og vide, at det her er forkert, og jeg har lyst til at sige noget, men det kunne du ikke. Et sted, man ikke behøver at løbe i Matas efter handsker, er på frisørskolen i UC Sjælland. Her tager skolen ansvaret for eleven og opdrager dem til altid at huske handskerne. Så går vi jo meget op i, at vores elever lærer at bruge handsker. Og det er lige meget, om de skal bare vaske hår, eller om de har med kemi at gøre. Hos Cut & Color i Ringsted Cut & Color, det er Tina. Bruger frisøren Tina Førsteling sjældent handsker. Det gør jeg en gang imellem. Og det er mest for at beskytte neglelakken. Så Tina Førsteling trækker ikke i handskerne af frygt for tanken om eksem. Jeg tror bare ikke, jeg er sådan en type, der får eksem. Så det har jeg aldrig tænkt over. Men eksem rammer mange og rammer pludseligt. Fordi salonerne ikke bruger handsker, er det også her, at den kløende hud melder sig. Håndeksem kommer typisk, når frisørskoleeleven kommer ud i salonen. Og det er fordi, at de typisk ikke har handskerne til rådighed. 21 søndag spurgte 10 frisørelever på EUC Sjælland, om de brugte handsker på salonen. Her svarede halvdelen, at det gjorde de ikke. Da jeg var ude i salonen, så fik jeg så at vide, at jeg ikke skulle bruge handsker, fordi at de synes, at man rev kunderne i håret, og at man kunne ikke give ordentlig hovedbundsmassage. Altså, jeg vil sige, min mester er meget sådan, spar på handskerne og sådan noget, ikke? Tilbage i Tina Førstelings salon bliver der heller ikke brugt handsker. Kom vi godt ind i det nye år? Ja. Stille og roligt. Det er der én grund til. Det er jo ren vane. Det er det. Men den dårlige vane smitter af på eleverne. Så bliver det måske bare en vane, ikke? Når de andre ikke gør det, så glemmer man også selv at gøre det. Altså især når man er i skolepraktikken, så er der rigtig meget fokus på det her med handskerne. Men det er jo kun 5 uger gange, så får man ud i salon, og man glemmer det igen. Frisøreleverne arver mesterens vaner. Derfor er den gode vane med at huske handskerne afgørende. Det er simpelthen så vigtigt, at mesteren er et godt eksempel, selv har handsker på, og at kræver af sine ansatte, at de har handsker på, så har folk handsker på. Fordi det viser sig også for psykologiske studier, at folk de følger flokken. Så hvis alle de andre har handsker på, så har den nye frisørelev også handsker på. På skolen skal eleverne bruge handsker. Du kan lige sige til, for nu er jeg handsker på, så jeg mærker det ikke på samme måde, som du gør. Men det krav møder de ikke på salon. Og det skal de heller ikke, ifølge formand for DOFK, Conny Mikkelsen. Arbejdsgiveren kan jo ikke fysisk stå
at trække handskerne på en assistent. Det kan jo ikke rigtig lade sig gøre. Du vil jo nok kigge lidt, hvis du selv skulle ind og klippe, så er assistenten stod og var vrangvillig, og så mesteren stod og gav hende handsker på. Det holder jo ikke i virkeligheden. Tilbage på EUC Sjælland nyder Julie Rasmussen gensynet med handskerne. Det er sådan helt nyt og dejligt at komme, og de passer på en. Det gjorde det ikke der. Handsker til farvning, til striber og til vask kan blive virkelighed, når eleverne engang selv sætter sig i mesterstolen. Jeg vil helt sikkert gå op i at tage handsker på, og selv en gang, når jeg skal have elever, så vil jeg også sige til dem, at de skal tage handsker på. Du kan læse meget mere om emnet og deltage i debatten om et godt arbejdsmiljø på vores hjemmeside. Adressen er som altid dr.dk.